Den kører. Og det er en ny telefon, jeg ved ikke helt, om den går. Det var så fedt, hvor vi endte der, når vi kigger over på dig, og du ikke med på det sidste vending. Ja. Hvis man kunne gøre det i koreografi, når vi laver en koreografi. Det kan vi. Hvis vi kommer herfra og mod Karina. Hvad er det den der? Kæft, det er fedt. Det er fedt. Men shut up! Jeg kendte faktisk engang en pige, som havde smadret hele huset. Vægge og døre og borde og stole og vinduer og alt. Hun havde bare smadret det hele. Så alle var faktisk bange for hende. Og politiet skulle komme og hente hende. Hun var kun 14 år. Og hun smadrede også sig selv. Både indeni og udenpå. Så sagde jeg hej til hende. Hej. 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 Og så viste hun, at hun kunne stå på hænder. Det kunne hun. Og så spurgte hun, om jeg kunne stå på hænder. Og det kunne jeg ikke. Men hun ville gerne lære mig det. Og hun kunne også lære mig at slå værmøller, fordi hun kunne også godt slå værmøller, og jeg kunne ikke slå værmøller. Hun ville gerne lære mig det. Men jeg kunne godt gå i spaghetti. Ja, altså sådan her. Okay. Okay. Hun kunne også tage benet på nakken. Ja. Hun ville gerne have, at jeg tog med hende, når hun tog benene på nakken. Man kan jo ikke være bange for en, der skal være med. Så prøvede jeg at kravle ned i hendes lomme. Men der kunne ikke være. Og så sagde jeg til hende, at jeg kunne bare gemme mig ind i hendes hjerte. Og så hun kunne mærke sit hjerte galopere. Så var det bare mig, der slog værmøller.